DK Docs er denne gang taget på landet, nærmere bestemt Hvidsten nord for Randers. Det er vi for at mødes med Ib Bohr Pedersen, der aktivt bekæmper brugen af glyfosat i det danske landbrug. Du har været indkaldt til en sag nede i Haag. Hvad præcis går den sag ud på? Jeg var indkaldt som vidne i Monsanto Tribunal, som blev holdt i Haag. Altså, det er en tribunal, der er sat sammen af det samme system som Menneskerettighedsdomstolen i Haag, hvor at der er fem internationalt kendt fordi dommere, der er vant til at have noget at gøre med det her område, og så har det gået på at se, om der kunne laves et juridisk rammeværk og dømme Monsanto efter for ecocide. Og det er det, at tribunalen omhandler. Hvorfor blev netop du indkaldt, Ib? Altså, jeg var jo vidne med min deforme gris som det primære, og så de forandringer, jeg har set i medicinforbrug, og hvad min gris blev syg af, når de var på gensøjer og ikke på gensøjer. Og så var der også noget... Altså, det var jo den tid af det, jeg kunne bringe. Og så var der mødre, der havde deformfødt børn med. Samtidig så havde jeg jo al min staldata med fødsler og aborter, og så har jeg så logget alle de formfødte grise, vi fik, fordi jeg havde en mistanke om, at Roundup-rester i fodret lavede deformiteter. Så har jeg filmet eller taget billeder af og slået ihjel og frosset ned de deformfødte grise, sådan at jeg havde dem som materiale og lave noget forsøg. Der så lavet et videnskabeligt studie af 40 af de der deforme gris. Det stiger med dosis helt ned fra meget, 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 at en 200 del af det, der egentlig er tilladt i foder og fødevarer. Der stiger det allerede fra mængden af deformiteter. Så har jeg så for, og mit studie blev lidt tykkere, eller mere bestandt at tage med til tribunalen. Der kom Mette Gjerskov og lovet, at der blev en undersøgelse af Foulum, der skulle se ind i, hvad det var, at mig og en hønseavler havde set, og finde op og ned på, hvad der er korrekt. Og de er kommet med deres memorandum, og det til fulde underbygger, at de ting, vi har set, at de kan alle sammen ledes hen på glyfosatrester, som er i foder. Er lovligvis jo, men altså det er i foder. De har åbenbart, så er det sygdomsfremmende effekter, der er langt ved langt lavere doser end det, som der er tilladt. Og jeg vil endda gå så langt at sige, at der er ingen dose, der er sikker. Fordi det virker på molekylær niveau. Og derfor kan man ikke, bare det er det, så er det nok til at lave skade. Og det var en ting, og så har der også kommet noget fra Videnscenteret Svin. De har også bidraget, de har lavet en undersøgelse for at se, om gensøjer laver mavesår på gris. De har så af politisk måske i grunden, vil jeg mene, kommet med den forkerte konklusion. De har ment, at der ikke var noget, selvom at deres forsøg med al tydelighed og statistisk sikkerhed viser, at det er for at svare til omkring 2-4 millioner flere gris født eller slagtet i Danmark med mavesår ved slagtning, end der var, hvis de har været fodret med naturlige soja. For at prøve at gøre det lidt menneskeligt for vores seer, hvad er glyfosat præcis, og hvad er det, der er så skadeligt ved det? Jamen altså, glyfosat, det er aktivt stoffet i Roundup. Altså, man siger, at de 36%, der typisk er glyfosat i det, man kalder det aktivt stoffet. Og så har man en masse sæber og tilsætningsstoffer og alt muligt andet oveni, som også kan være skadeligt, men alt undersøgelse af Roundup, det er lavet efter glyfosat. Og det er grunden til, at det er skadeligt, er, at glyfosat har nogle meget kedelige egenskaber. Det er en kalator, det vil sige, at den binder metaller. Den binder faktisk alle de metaller, der har en plusion, og det er mange af dem alle sammen. Det gør, at metallet, om det er mangan, magnesium, jern, zink, kobber, molybdæn, alt muligt.
det ikke er tilgængeligt for hverken planteren eller dyr eller mennesker. Så længe der sidder en, du kan sige, hvis du har et molekyl der i hånden, og så har du et plusion herop, så sidder glyfosat som et lille, lille, lille molekyle, ligesom et kondom på det her. Og det er det, der gør, at metallet ikke kan gå i forbindelse med noget andet, fordi det gør det med de her ioner. Og det er simpelthen grunden til, at vi får underskud af mineraler, som en af tingene. Og noget andet, det så er, det er glyfosat. Ved at det stjæler mineralerne, så går det faktisk hen og virker dødeligt på nogle organismer. Altså det virker for eksempel dødeligt på planter. De har en EPS-PS-proces i sig, og den går ind og stopper, når den ikke får mangan, tror jeg det er, tilført. Og det er deres immunforsvar, så kan alle mulige sygdomme komme og dræbe planten bagefter. Men det går også ind og stopper alle vores bakterier, som vi er afhængige af i vores mave. De har alle sammen den her samme proces i sig. Så når vi får Roundup rester ind med korn, der er sprøjt ned ude fra marken, eller gensøjer, som er sprøjtet med det, jamen der er alle sammen restmængder i, og de restmængder, de er store nok til at gå ned og slå dine bakterieflora ihjel. Hvad har vi af fysiske beviser på, at glyfosat faktisk har en skadelig effekt på både dyr og mennesker? Ja, fysisk tilfælde. Jeg kender jo fra min egen gris der i hvert fald. Og det jeg kan konkludere er fra undersøgelser, vi har lavet med kendt mængde glyfosat i fodret, det er, at når vi har et højt indhold af glyfosat, så snakker vi over 1 gram per tons, jamen så har vi massive diarréproblemer. Det går simpelthen ind i den niveau og simpelthen ødelægger grisens maveflora. Selvom at 20 gram per tons er tilladt, det spørger mig ikke hvorfor. Men altså det er et tal, der er grebet ud af luften, eller også retter, så er det Monsanto, der har fortalt, det er godt at få en mængde på 20, fordi det er der i nogle tilfælde. Så vi er nødt til at have det lovligt. Hvilke tilfælde af glyfosatforårsaget misdannelser har vi hos mennesker faktisk? Altså, det er jo ikke det helt store, du kan se ved at gå ind i København eller i Randers og se ind i bybilledet af mennesker, der kommer gående. Du vil kunne finde en gang imellem. Du vil kunne finde nogen, der er født med hvor det sidste eller noget af fingre eller hånd eller ben, eller de er bare født med stænger, altså skinneben. Og det kan godt være symmetrisk, sådan det simpelthen bare er ligesom fødderne, de sidder det bare som sådan en klat. Det der er unikt ved Roundup, den måde, at det laver, en af måderne, at det laver fosterskade på, det er, at det stopper simpelthen udviklingen af visse organdele, eller skeletære dele, på et niveau. Det ligner til forveksling. De grise, som jeg får født ned i stallen, det er den type kranieeffekt, vi har flest af. Altså hvor at der simpelthen er hul oppe i toppen af hovedet, man kan se ned i hjernen, og så er den væsentligt formindsket hjernen. Og selve kraniet er også væsentligt for mennesket. Mikrocephalia. Og den er knyttet sammen med Roundup. Ja, du nævner nogle forskellige værdier, at vi kan bruge 5 gram og 10 gram i forhold til et ton, men hvem præcis sætter de her grænseværdier? Der er et par grænseværdier. Altså i byg, der er det, jeg tror, det er 20 gram per tons. I hvede er det 10 gram per tons. I soja er det 20 gram per tons. Når det er snart grisfoder. Men også til human. Og så er der en hel masse linser, har 5 gram per tons, dem man køber i brusen, og fordi de bruger Roundup til at tørre det ned med før høst. Og der er en hel masse afgrøder, som det indeholder. Men det er jo også lidt i vores animalske produkter, altså typisk 1% af hvad dyrene måtte have været fodret med. Altså jeg har testet af, de har 0,006 af et gram per tons. Komælk 0,007 af et gram per tons, hvor at 0,001 af et gram, det er det, der er vores maksmængde tilladt i drikkevand. Og så kan det undre mig, at komælk fra en konventionel landmand, at det har 17 gange mere, eller A har 63 gange mere, og brød kan måske have 20.000 gange mere. Og det kommer også ind igennem vores fødevarer. Det er nok der, vi har den største eksponering. Og
og så igennem tamponer til kvinder, livmoderhalskræft. Jeg kan ikke se, jeg kan ikke se nogen behov for at vaccinere mod noget, hvor at man selv fremmer det ved at stoppe noget, der giver glyfosat op til livmoderhalskræften, altså tamponer. Det mener jeg jo, det er klart, at det skal være økologisk. Der i USA, der blev der ført tusindvis af retssager imod Monsanto for non-Hodgkins lymfonia, altså en lymfekræft. Og det er fordi WHO har sagt, at der er beviser for, at det har det laver lymfekræft. Men det er meget tyndt bevismateriale, det vil sige, at der ikke er nogen enkelt forsøg indtil videre. Nu er det nok ikke nogen, industrien kommer og laver en hel masse af. Og hvad hedder det? Men de mener helt klart, at det laver det. Og det er egentlig det simpelthen er basis for, at de kan lave retssager mod Monsanto, og de kører for fuld udblæsning i Amerika. At så at myndighederne og EFSA og BRF og DTU og noget ellers, de kommer frem med, at det nok ikke er. Det er måske, fordi de har en interesse i at kan holde sjovt køren med at få udviklet genmodificerede afgrøder og få dem på markedet, fordi genmodificerede afgrøder er livsafhængige af Roundup, fordi det er simpelthen langt 80% af alle de afgrøder, der bliver dyrket, de er jo lavet, de kan tolerere, at du sprøjter med Roundup, så det er nemt at sluge på det ihjel. Og jeg vil også gå så langt at sige, at hvis nu der universitet, det arbejder en hel masse med genetik og genmodificering i alskens former, om det er for noget, de laver det, eller det er for Monsanto, det er sådan set lige meget. Jamen så alt, hvad der vedrører Roundup og genetik, det kommer ligesom ind under umbrella, og det har man sgu godt nok svært ved at finde nogle problemer med. Undtagen at der er nogle enkelte forskere, der står frem, Philip Grandjean, og der er andre forskere, der er på banen, hvor og peger ud, at de restmængder bliver tilladt, altså de himmelråbende høje i forhold til det, der faktisk laver skade. Den 18. april, der kommer der svar. Hvad er dit håb? Vi sidder og venter lidt på fra nu, at dommerne i den her Monsanto-tribunal, de skulle have fundet ud af. De kom med deres juridisk vurdering, og hvad hedder det? Jamen altså, jeg er sikker på, at det vil være umiddelbart blive draget ind i de retssale, som kører hjem i USA, hvor at non-Hodgkins lymfonia, det er arbejde at køre, altså lymfekræft. Og der er de også i USA ved at finde ud af, at Monsanto har collided, de har på skummelig vis samarbejdet med myndighederne om at holde kræftrisikoen ved Roundup hemmelig. Så faktisk så har EPA, som er deres miljøministerie i Amerika, de har jo i 80'erne haft glyfosat listet som værende et middel, der nok kunne lave kræft. Og så skulle de jo så til at bruge genmodificerede afgrøder, så blev det lige pludselig et middel, der i hvert fald slet ikke kunne have nogen som helst forbindelse med kræft. Hvorfor betyder denne sag så meget for dig? Hvad er det præcis, der holder dig i gang, Ip? Altså, en af de største grunde til, at jeg er så vedholdende med at blive ved med at føre frem, at Roundup laver skader og genmodificering ikke er noget godt, jamen det er jo, at skaderne allerede er nemmere at se i vores samfund. Altså landmænd er jo nogle af dem, der ser det allerførst, så det er jo ikke underligt, at det er en landmand, der står frem. Fordi at der er mange dyr at se på, og man kan lave statistik. Og når man har set rigtig mange med kønsorganer, der sidder forkert og deforme i hovedet og alt muligt andet. Jeg har jo haft hundredvis af de grise født hernede. Jamen, så er det jo nær at tænke, at vi er meget ens. Og selvfølgelig er det også noget, der har indflydt for mennesker. Og det, jeg kender jo allerede 14 mennesker i Danmark, som er født deforme. Det er bare folk, der kommer og spørger mig, er det det her, du går og snakker om med grisen? Er det også noget, der har indflydt for mennesker? Og det synes jeg ikke godt om. Og så er det også alt det, der kommer sideløbende med. Altså, der er ingenting i livet, at glyfosat ikke går ind og interagerer med. Hvad kan vi gøre fremadrettet i Danmark, hvis vi gerne vil bruge noget glyfosat til livs? Altså, vi plejer jo at blive sund og rask af at spise fødevarer, men nu er det fødevarer, der bringer os ned. Det er jo noget skidt. Jeg kender der mange, som mener helt klart, at deres børn, som har tegn for autisme og noget, at skifter de alt maden ud i køkkenet og stopper økologi på hylderen fra den ene side til den anden, så får deres børn det bedre.
det er jo noget af det fundamentale i det rush, som forbrugeren har hen imod køleskranken i brusen, ikke? Også at de køber meget mere økologi. De vil gerne betale noget mere for at have en højere sundhed. Så vi ser, en af løsningerne er forbrugerne, der begynder at tage et aktivt valg i dagligdagen. Forbrugerne, det er simpelthen noget, man ikke kan stoppe. Der er så mange af dem, man kan ikke manipulere dem. Og hvis først de får en idé kollektivt, så kan det vælte det hele for Monsanto. Men det er ved at komme. Altså i år, der har Arda jo meldt ud, at de vil have non-GMO-mælk i køledisken fra inden nytår. Og de har jo allerede sat om 200 landmænd over på non-GMO-soja, fordi at de skal levere til det tyske marked. Ellers kan de slet ikke komme ind dernede. Tyskerne er meget længere frem. Alle tyske kalkuner, høns og æg, de er fodret på non-GMO. Og deres gris er så småt ved det. Jeg tror faktisk, de bruger Danmark som et forsøgsland. Der er jo nogle landmænd, der går lidt frem foran og har startet med at have non-GMO og medicinfri grise. Og det er i Lidl. Lidl trak hele den her udvikling i Tyskland. Og den er oppe i et gear, hvor den er vælt over hele Europa. Og så det er kun et spørgsmål om tid, før at vi bliver tvunget til at bruge non-GMO soja, som jeg ser det, simpelthen for at kunne levere grise til det tyske marked. Så har du en sidste besked, du gerne vil sige til dine medborgere i Danmark? Ja, altså, jeg plejer altid at sige, lægger jeg an til, at jeg skal have børn, så skal I tænke om. Altså, det er ikke for sjovt. Og jeg kan godt blive lidt rørt, når jeg ser mine deformfødte grise, eller andres deformfødte dyr. Og jeg ved, at det har lige stor effekt på mennesker. Og jeg ved, at de mængder, vi har i vores fødevarer hen i brusen, det er ikke fordi, at FDB eller andre gerne vil putte det i fødevaren, men det er der, når Roundup er tilladt. Og i de mængder, der er i fødevarer, jamen, jeg ved fra min egen urintest, at jeg har spist, for det svarer til 0,2 gram per tons. Det er allerede der, hvor at min gris, de er arbejdsskaderen med antal deformfødte, fertilitetsproblemer osv. Og det er også det samme, som er generelt for gennemsnit af de politikere, der bliver testet i hele Europa, og danske parlamentarikere eller politikere er også testet, hvor at de også har hvor det samme mængde i deres urin, som når mine søer er arbejdsskaderen med antal deformfødt. Og jeg siger, skal I i gang med at lave børn, så sørg for at skifte til at spise økologi, inden I begynder. Ib, mange tak, fordi du tog dig tid til at give et lille interview her. Jeg er rigtig glad for den information, du har givet os. Ja, tak. Og til jer, kære seere derude, jeg vil gerne sige tak, fordi I har set med denne gang, og husk at passe på, hvad I kommer i munden.